Klar pølse. Sit. Dygtig. Sit. Bliv. Værsgo. Det er bare godt. På plads. Det er godt. Det var godt. Stop! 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 Det var godt. Værsgo. På plads. På plads. Hold lidt. Hold lidt. Sådan. Det var godt. Værsgo. Læg sig. Nej. Stop. Læg dig. Rul. Nej, det var ikke en rul. Det var en stor top. Læg dig. Rul. Yes, og læg dig. Rul. Sådan. Dygtig. Godt. På plads. Dygtig. Værsgo. Stop. Stop. Værsgo. Dygtig. På plads. Læg dig. Yes. Op. Læg dig. Nej. På plads. Læg dig. Bliv. Godt. Rul. Og læg dig. Rul. Sådan.